Stenøllen er helt speciel. Faktisk, da jeg startede som brygmester her, der var jeg faktisk ikke så begejstret for stenøllen. Den har sådan lidt krydret, specielt karamelsmag, men jeg er faktisk blevet rigtig, rigtig glad for den. Jeg tror, det er sådan en øl, der måske lige kræver lidt tilvænning, men når man så først har vendt sig til den, så er den faktisk rigtig god. Den måde, vi laver stenøl på, det er, at vi har indkøbt nogle lavasten. De kommer ned fra Alperne. Og så varmer vi dem op i en keramikovn til 700 grader cirka, så de er helt rødglødende. Så sænker vi den ned i sød ølurt. Altså det vil sige det, som bliver gæret og bliver lavet til øl, men inden det bliver gæret. Så sker der det, at den der ølurten, den koger helt vildt op og karamelliserer nærmest. Så alt det der sukker, der er i urt, den bliver til karamel og sætter sig på den der store overflade, som lavastenene har. Så tager vi dem op og køler dem ned, og så skal de lægges ind i lagertanken. Og så ligger øl og lager sammen med de der karamelliserede lavasten i cirka 4 uger. Så begynder det der karamel ligesom at opløse sig under den der lagring. Det giver sådan lidt en sødlig og lidt karamelagtig smag. Og det er helt specielt. Der er ikke rigtig andre øl, der minder om den. Det er der faktisk ikke rigtigt, sådan 100%. Så jeg er blevet rigtig glad for den.